Alright, værsgo. Yes. Nå, goddag og velkommen til. Det er en uges tid siden. Tiden flyver. Helt vildt. Der er sket mange ting. Det er der også sket hernede, og vi har eddermame run på. Vi står lige nu og skal køre det her 20 retters, og vi bliver ender med at blive en del mere end 20 retter. Men det står, vi skal køre i morgen og i overmorgen, og er nogenlunde med. Men altså, der er nogle ting, vi simpelthen ikke har kunne blive enige om og kunne finde rette ting på. Og nu har vi god tid til det, så... Det skal løses i dag. Så det skal løses i dag, så vi har faktisk ikke så god tid til det. Men altså, vi skal ud, og vi skal have fundet en fiskeret, og vi skal larme nogle østers. Mm. Og jeg sidder tænkt, og har en god idé om, hvad min fiskeret skal være. Du skal lave en fiskeret. Så battler vi. Så vi battler simpelthen. Jamen altså, midt i alt rodet med at forberede menu og byggeri, og har milliardbolde i luften, der besluttede vi simpelthen at tage ud til vores fiskeleverandør, Fiskerikajen, fordi vi egentlig gerne ville inspireres til nogle forskellige fiskeretter, som vi skulle lave hernede, fordi jeg synes, vi manglede virkelig noget, og jeg ville også gerne se, hvad Nicolaj egentlig kunne. Så vi tog ud til Fiskerikajen, og det der med, at i stedet for at sidde på en hjemmeside og bestille det, som vi normalt gør, så kan det bare noget. At komme ud til nogen, som er så niche-passioneret omkring alt for havet. Er du klar? Totalt klar. Der er østersmagning. Hej. Hej. Hjalte. Hej. Jakob. Ja, hej Jakob. Anders. Hej Anders. Hej. Altså, da vi kommer ind her i det her rum med de to svensker og Hjalte fra Fiskerikajen, har aldrig nogensinde mødt manden før. Men den måde, han kan forstå og fortælle, altså man måtte jo nærmest stoppe ham. Få dem lige, fordi de andre har smagt nogen. Det er vores husøsters, kan man ligesom sige, fra huset Romagus i Marino Laurent. Det er deres fin de clair, det vil sige deres helt klassiske østers. De har lavet den på samme måde siden, hvad er det, 1871 eller sådan noget, de gik i gang. 1891. Det er samme familie, der har lavet det hele vejen. Det vil sige, du svarer til at tage ned til et eller andet vinhus i Bourgogne, som bare er top af poppen, ja. Og det her, det er så deres husets vin, ikke? Mm. Så ret simpel østers. Klassisk marine østers. Prøv at smage den først. I siger til, hvis I skal nå herinde med. Ja. Og vi kommer til at lave den anden retning. Jeg ved ikke, om vi skal have den der større. Nummeret større kunne være rigtig godt. Bare ja. Sådan, der var mere fylde i. Ja. Ja. Vi har dem også i to. Det er størrelse 3, den er lige smagt. Vi har den også i størrelse 2. Specialøsters, det vil sige, at den har fået lidt ekstra tid. Det er altid sikre på, at den er ekstra kødfyldt. Den laver de i stedet for at lave den med rense, så laver den op ved Utah Beach op i Normandiet. Det der er ligesom en fin de clair, den er meget sæsonbetonet. Mm. Kommer lige ind her. Det, I skal vide her, det er, at Jakob han var i byen dagen før. Han har ikke fået noget at spise, så det første, han starter hans dag med, det er hvidvin og østers. Og en lille fun fact om Jakob. Jakob han er ikke super god til de der østers, når de er helt, helt rå. Så det vil sige, om sommeren... Det bliver smattet senere. Ja, de kan være sådan lidt... Nu går vi ind nogle gode måneder for fin de clair. Om sommeren kan de være lidt trist. En special er altid en special. Det er altid en selekteret østers, som bare altid er kødfyldt og lækker. Østers Roundup her, hvad er der noget her, I er klar for det, hvad? Altså, jeg synes, du er mere østersmand end mig, så jeg synes ikke, du må bestemme det. Men jeg synes, det vigtigste er, at der er en stor skal, fordi vi skal have en masse suppe og der skal have en masse smag, ikke? Så det må ikke være sådan en, der er fuldstændig fyldt til randet. Nej, eller den lille baby. Men for mig går det meget på den her kødfylde og den nøde konsistens. Så nærmest sådan større muskler, hvor de kæmper lidt. Det synes jeg er mere lækkert, i stedet for at man får nogle af fine clair-østerne bliver sådan lidt bløde i det. For mig og Nicolaj, som er ude, altså vi lærer jo helt ekstremt meget af det, og det sætter en eller anden ild i gang ind i en, fordi at du ser tingene i et andet lys, du forstår tingene på en anden måde, og du bliver bare super passioneret og gejlet op af at rende rundt derude og høre alle de historier og smage på det efter, og få en bedre forståelse for det. Det er jo en læring. Jeg glæder mig mere til kaviars mening. Ja, det ved jeg da godt, det der dit mene. Er det russisk guld eller hvad? Det er belgisk guld. Men det er i hvert fald guld. Prøv at se her. Hvad er det store for det, ikke? Der er intet olie nede i. De smider ingenting, de her i. Det er fandme flot. Den gold, vi bruger nu, den er sådan helt grønlig i skæret. Ja, men det kan være, altså det kan det sagtens være. Det kan være noget af det, der har. Det er det, der er med fisk. De er forskellige, ligesom vi er forskellige, og deres rovn kommer til at være forskellige, og to fisk kan være forskellige, både størrelse
også lidt i smag, ikke så meget i smag, men, men hvad hedder det, i størrelse og i farve. Der bliver ikke puttet andet end salt i her. Jeg smager lige først, jeg ved godt, det er lidt, men sådan er det, når man skal lade andre smage noget, så når man godt kan lide kaviar. Nej. Grunden til, at man altid putter det op på hånden, det var lige for at give det 2 grader mere, siger man. Prøv at lægge mærke til, når I spiser det, hvordan æggene bevarer sin struktur. Og, de smatter ikke sådan ud. Man kan skille dem med tungen, og man kan... Det er et ret højt niveau at starte på, ikke? Ja. Tak for i dag. Tak for i dag. Kom og tynd ned her. Jeg tror, konen hun smadrer mig, hvis vi putter 4 pistacier østers i barnesædet. Jamen, vi kommer tilbage på Storefield. Jeg taber faktisk alt min fucking fisk. Lige inden døren kommer, så kommer der sådan en crack nedenunder. Så prøver jeg sådan en eller anden måde, og så falder jeg bare helt på cykelstien. Hele flyner ud over det hele. Nej! Jo. Det var simpelthen så sløjt. Rigtig pinligt. Vi har jo lavet den her serie i samarbejde med GastroTools. Det er bare nogle unge gutter, fuldstændig ligesom mig selv, som har kastet sig ud i en virksomhed. De har pakket i deres egen lejlighed og pakket knive og selv været nede og finde de rette og sådan noget. Altså, så der er bare så mange synergier i vores måder at drive virksomhed på. Og så er de så også nogle super fede gutter. Vi har hjulpet hinanden på kryds og tværs. Jeg har lavet nogle madvideoer med dem, og de hjælper også med at spytte nogle penge i hele det her store setup, som vi har lavet til den her dokumentarserie. Så derfor der synes jeg også, det vil være på sin plads at gå ud og bruge lidt penge hos dem. Jeg siger til min kokke, at nu skal vi lige ud af køkkenet en gang, og så tager jeg dem med ud alle sammen, så de kan vælge deres egen nye kniv. Nu starter vi på en frisk, og så kan de få en ny flot kniv hver. Velkommen til. Mange tak. Han. Det er hele teamet her. Hej så. Julius. Hej, Juan. Dag, Julius. Hvad er I lige for noget? Hej så. Hej Anders, godt at møde dig. Ja, helt godt. Yeah. Jeg kender jo nogle af dem. Så vi tænkte, at I kunne vælge en kniv hver, og så får vi sendt en kasse over til jer. Ja. Og så har jeg faktisk, Jakob, den nyeste skud fra stammen her. Den er lige landet i dag. En ordentlig skralder? En ordentlig skralder. Det findes jo næsten ikke. Ja, det er det. Den virker sgu lækker. Fedt. De bliver ofte glatte, ikke, hvis man har våde hænder. Så vi har bare sådan givet dem sådan en matte coating, sådan så de man har et godt greb på. Jeg kan godt lide den her. Ja. Only way that I can live. And I promise I'll try to before you count me out. Det var godt lige at være nede ved GastroTools, som ja, de har jo været med til at sponsorere noget af den her fantastiske serie, som vi er i gang med at lave. Det var faktisk ikke derfor vi var dernede. Det er fordi de har nogle skide gode knive. Det var fedt lige at kunne overraske kokkene med en ny dejlig kniv. Det kan man altid bruge. Og nu er det simpelthen tid til at lave noget mad. Vi skal lige ud og sætte wagyu kød i gang. Og lige få pudset det af, og få lavet fedtegræver og sous-vide og forskellige andre ting og sager. Og så skal vi i gang med at lave fiskeretter. Nu skal vi lige få pudset wagyu af. Dejlig wagyu-mørbrad til vores carto santo. Og så har vi fået noget nyt, noget rump cap til vores carpaccio. Ja. Kunne have en lige så fed smag i det. Det er ikke helt så mørt, men det er jo ligegyldigt, når man skal skære det så tyndt. Så den skal vi også pudset af. Og så har vi noget flap meat her, hvor der er en masse fantastisk fedt, som vi skal lave til fedtegræver, og vi skal have smeltet fedt til mayo. Ja. Så vi skal egentlig have gang i det hele. Det er væk. Vi kommer op i køkkenet, og mig og Nico, vi går i gang. Og det er jo altid så også en mandeting, ikke? Man går i gang og konkurrerer lidt, og hvem kan det ene og det andet og træde osv. Nå Jacob, hvad sker der? Jamen altså, vi har jo gang i de her fiskeretter, som egentlig også var hele ideen med den her dag. Fordi den er simpelthen så vigtig. Vi bader i kød og fedt og rigtig tung mad nede på restauranten, så vi skal altså have en fiskeret til dem, der kommer for det også, som virkelig, virkelig sparker røv. Og jeg har lidt svært ved at næle den fuldstændigt, så altså, jeg laver min fiskeret, som bliver sådan en fiskemosaik, og så har Nicolaj fuld gang i hans. Vi har stillet os svært for sat den her gang, fordi at, så bliver det ikke luret for meget. For det er jo lidt en konkurrence. Lige derovre. Det hele er. Lige derovre. Vi er jo på samme hold, men også lidt mod hinanden lige i dag. Ja, ja, 100%. Jeg kører i en helleflynder, hvor jeg laver sådan en meget inspireret thai med masser af ingefær, chili, løg. Så runder jeg den af med en lille smule knivmusling i, hvor det kommer til at ligge i saucen, så du simpelthen også får knivmuslinger i din sauce.
Så fisken, det er meningen, den skal være kold med en lille smule citron, lige lidt rimet med en lille smule sukker og lidt salt. Og så kommer den her helt brandvarme sauce, som jeg lige hælder over. I gotta do it big, gotta do it big, that's the only way to live. I gotta do it big, I gotta do it big. I gotta do it big, gotta do it big, that's the only way to live, come on. Yeah, come on. Nå, det jeg har lavet, det er jo en lille smule marineret helleflynder med lidt citron, lidt sukker, lidt salt. Så laver den sauce med masse yuzu, soja, ingefær, chili. Så er der helt fint hakket forsløg på toppen. En lille smule peanuts, der lige er slået i stykker. Bronzekarse og en lille smule brøndkarse på toppen. Og så nede i saucen, der ligger en lille smule knivmuslinger. Og hvad, har du både sous-vide'et den, fisken? Både sous-vide'et den og marineret den. Det er fandme godt. Kæft, den er god fisken også. Mm. Og den er så mild, og så er sovsen, der virkelig lige præcis, sparker rundt. Men den er stadig fint balanceret. Og den er jo utroligt, hvad peanuts den gør. Peanuts betyder alt, for du får lige det der saltspark, du får knasen, forsløjen får du det der lidt røde. Jeg kunne sagtens se på menuen den her. Mm. Helt sikkert. Guys, go taste the dish that Nicolai made. Det er spoons nok. It is good. Anders, så en til dig også. Ja, tak. Ja, det er det. Vi har monogasme det her. Jamen, jeg skiftede lige retning til sidst til at gå asiatisk, så jeg mangler nogle ingredienser til at smage min sauce til og til at lave sådan en sesamaske. Alt den er rimet med fisk. Den skal ligesom binde sammen, så alle de her små stænger af fisk kommer til ligesom at blive bundet sammen af en sort sådan ristet sesamaske, jeg vil lave. Så, og så skærer man det på sliceren bagefter, så der bliver sådan nogle flotte mosaik-lignende noget. Wow. Og så med den her muslingesauce. Så jeg tager mig færdiggøre den på lille feed nu. Ja. Det glæder mig sindssygt også meget til at smage. Så burde den være klar en gang i morgen. Okay, så vi får the final verdict i morgen. Ja, og der skal vi også smage Kaspers. Ja. Kaspers minder lidt om din også, på måden med den er sous-vide på. Ja, lige præcis. Så med laks, ikke? Men, ja. Hvad synes vi? Fantastisk. Virkelig god. Gange smage den sovs, der så bare helt blød lækker. Ja. Jeg skal eddermame med en præcis opskrift på den sovs, så får jeg lige fucker den op. Fordi at sovsen er lidt for sur, så er den død den ret, ikke? Udover at Nico han lavede en ret, som altså, den sparkede virkelig røv, og den var rigtig hurtig at lave. Og det betyder jo sindssygt meget under service. Jeg prøvede at teste en ret, som jeg kun har set på billedet, jeg har aldrig prøvet at lave den før. Og jeg må erkende flat, at Nicos ret den blev nok bedre. Nicos halleflynder, den kommer på menuen. Nu har vi har ikke fået færdiggjort min. Er nu, man skal have den frem? Ja, jeg har taget den frem, Man siger. Vi fik ikke færdiggjort min, men jeg har lavet sådan en fiskemosaik, som er bundet sammen med noget sesampaste, og så er det blevet rimet, så det bliver sådan en asiatisk ting. Men så har vi endt med at bruge den sauce, jeg lavede til vores østers, i stedet for til den her ret. Godmorgen. Hvad sker der? Jamen vi har vores første menusmagningsevent i aften. Jeg er lige i gang med at gøre det bare sådan nogenlunde pænt. Du kan lige tage det værste, fordi om 5 minutter så står partnerne og Nikolaj og Anker og hvem der ellers er, de står hernede. Det bliver en fucking fed dag, men vi er langt fra færdige. Altså vi er ikke færdige med halvdelen af menuen. Vi kommer til at skulle stå 6 mennesker herude i dag. Og mig. Og dig. Vi kommer til at få nogle diskussioner i dag, tror jeg. Jeg glæder mig så meget til at se alle de andre, som er vant til store flotte køkkener, skulle køre servicecenter. Så tror jeg, de får en bedre forståelse af, hvad vi egentlig har været igennem. Altså, fordi det her er jo lavet til fucking Max & Vinbar, det her køkken, ikke? Det er fedt. Det er simpelthen dagens program, at vi skal lave mad. Og så kl. 17.30 kommer der gæster med en fuld restaurant. Og så er vi nok færdige en gang med midnat. Og så skal jeg have en stor fed brejer. Jamen altså, det er jo sådan, det er sådan en klassisk dag hernede. Jeg var hernede kl. 8 om morgenen. Noget god reggae-musik i ørerne. Meget stærk kaffe. Går bare og hygger. Og gør rent ud i køkkenet og sætter det op. Jeg vil selvfølgelig også gerne vise det her køkken, selvom det er svært. Men fra den renest mulige og pænest mulige måde. Men så er det bare sådan en klassisk dag hernede. Og en klassisk dag i mit liv også. At så kommer stressen kommer bare dumpende. At så kommer, går der en halv time. Så kommer Wagyu Pusher, mine to brødre. Der var lige noget deadline med, at vi skulle have lavet en bagsidetekst til den kogebog, der udkommer. Og
det skulle være lige nu og så videre, så kommer kommer næste punkt, ikke? At Nico. Morgen. Er du klar? Ja, kæmpe klar. Og nogle af de andre, som skulle flytte alle tingene fra nye feed over til gamle feed, alt det mad, vi har stået og lavet. Så kan vi skaffe nogle bil, 3x34, de kunne ikke levere. Så vi skulle ud og låne en bil et andet sted, cykle, og vi tabte noget tid på det og så videre. Men så bliver klokken 11. De kommer ind, tre mand eller sådan noget. Og så er der lige pludselig to mand herude i Wacky Pusher, ikke? Og så er der tre mand i køkkenet ud over mig. Og vi skal i gang med at sætte det hele op, og det er et stort kaos, et stort rod. Det får vi. Der er totalt styr. Ja. Wow. Og der er kamera på igen, der det hele. Bare se dig. Hej. Hej, Martin. Morgen, morgen. Er du klar til service? Jeg er klar til skøn derudaf. Hvor er suttet? Jeg er ikke suttet i dag. Jeg er i uniform. Har du ministertrøje på? Jeg kan ikke passe dem mere. Ej. Alt det mad, det er simpelthen ikke godt for mig. Ej, Basse. Vi skal køre service, hva'? Københavns flotteste køkkenchef. Booyah! Og så har vi verdens bedste chef, ikke? Ja, ja. Og jeg fedter ikke efter en lønforhøjelse. Det får du heller ikke. Ja, det er en stor opstilling. Hvor er jeg ruder af min far? Ja. Yeah. Brand new, smell like Cantu. I'm fresh forever like Cantu. Try and tell me what I can't do. I wanna see the world, my vision on Shamu. That mean I got goals that's real big, foes that's real. Nå, alt det gule, det er egentlig det, som vi har markeret af nogle ting, som I har. Ja. Østersene. Vi har købt østers ind. Vi skal have lavet den her Tom Carr. Ja. Lignende ting sammen. Eller hvis I har kommet på nogle andre fede idéer. Men man kan godt mærke, at folk er lidt nervøse. Hvordan vil vi køre 5-6? Ja, men det skal jeg ind og skrive ind med Anja nu. Jeg tænker bare, vi deler det op i altså anretninger det op i partier, så vi skiftes lidt mellem vi kører, I kører. Mm. Er det ikke bare sådan? Jo. Perfekt. Lad os gøre det sådan. Hvad sker der? Lige pt. Mangler bare flæsken. Men det er jo de små køleskabe, som vi finder. Det er lavt. Den tager heldigvis kun et par timer at lave, så... Ja. Hvor er flæsken henne? Det ved jeg. Den er væk. Ja. Og skuffer. Men vi sender en af tjenerne over på nye feed. Eller så kommer det til at være en af skufferne. Det er i en stor gastrovagt. Og leder efter det her svin. Og er der over i en time. Kan ikke finde det. Den er her. Den bliver lavet i år. Den er der. Så det er det, vi... Den skal bare være. Den er der. Okay, modtaget. Ingen pæn bil. Nej. Og det var helt tom, den bil der. Ankers bil. Ja. Så tager jeg forstå, at den må være her. Ja, jeg kigger igen derude. Så han må køre over til en anden restaurant og få noget røget bacon-agtigt noget, og så prøvede vi simpelthen bare at winge den. Og det gik okay. Jeg synes, røgen overtog fuldstændig kaviaren, men vi fik det bedste ud af en lort situation. Briefing. Kommunikation til køkkenet gik gennem mig i dag. Ja, I er fire på gulvet, så det er godt, at I skal bruge lidt hjælp. Vi prøver at se, hvor meget vi kan med at løbe. Hvem kommer til at være i bar? Er det dig? Yes. Så I kommunikerer også til mig, ja. Hvis der er noget... Ja, English. Yes. English, yes, ja, sorry. Communication through me also, so I can communicate to the waiters if they are on the floor. And basically, I will take the back end of the restaurant, as usual. And these two lovelies will take the front end. Yes. So they can help each other. Since it's your first time here! Yeah! Hello, baby! It's gonna be fun tonight, there's only 37 guests. Exactly. I think we have gone through the menu, everyone seems confident. No, I don't know. I have something. Yeah. I don't have 40 spoons. Gold spoons? Yeah, gold yeah, spoons. Yeah, so that's gonna be like in and out kind of thing. Yeah, thank you. So the gold spoons, rotate. Do not throw them in the dishwasher. Give them to George in his hand so he can wash them straight away. Yes, exactly. And then wash. Yes. I love you. And let's try to get like all the starters done, all the main course done, so we can take like steps so we can clean, so we have space. Yeah. And it's Anja's last service at Old Feet today? At your birthday at 12 o'clock, so at 12 o'clock we're gonna pop the champagne and go like let's have fun! Yes, see you on the other side! Oh yeah! Side. Jeg har aldrig nogensinde oplevet en service, som er 110% perfekt. Aldrig nogensinde. Der er altid op og ned og op og ned.
Og som Gordon Ramsay altid siger, så er det, it's not how you start, it's how you finish. Det bliver fedt. Det er sjovt altid, det her køkken. Ja. Det er altid lidt kaotisk. Ja. Og vi styrer på alle, alt service, alle anretninger. Jeg har mine tallerkener derovre. Jeg havde noget, har nu også set det malertape, jeg havde, det har jeg selv fundet her. Coming into the ring with blows that's real big. I gotta do it big, that's the only way I can live. I gotta do it big. I gotta do it big. I gotta do it big. Gotta do it big, that's the only way to live. Alright, so Blinis, oysters and golden spoon for four. With the gluten-free, and then we have a two and another two. So eight all day. Eight total. Yeah, and another two, so 10 all day. Så det er four twos all day, and one four with the gluten-free. Alt spiller egentlig ret godt. Vi er en super, altså super godt tempo. Der er ikke nogen, der venter mere kvarter på noget tidspunkt på nogen ret. Det banger bare derudad. Der er styr på servicen, vi er med ude og tid til at præsentere mig og Nikolaj og nogle af de andre kokke med ude og se vores gæster, hvilket jeg synes er meget, meget vigtigt. And we have another two, 12 all day. I gotta do it big. I gotta do it big. Gotta do it big, gotta do it big, that's the only way to live. I gotta do it big. I gotta do it big. 30 sekunder på en til, der skal hvile 3 minutter. Now another two. Only way to live. Come on. Ja, tak. Jeg tager på 12. Ja, helt sikkert. Altså, hvilken en af jamen, både den Nikolaj, han kom med, og det er helt sikkert. Jeg synes, jeg er helt sikkert. Jeg har faktisk blevet sådan sent tilfreds med det. Det er lidt ærgerligt, der ikke er flæskesvær. Bare det, vi har fra den. Det synes jeg er okay. På 28, tak. Kom over til dig. En her. Den står over ved dig. One white plate, please. Ej, ja. Ja, tak. På 30, tak. Er det andet kør? Nej, den er her. It's the only way to live. I gotta do it big. Gotta do it big. Anja, kan du... I gang med anden servering på bord 7, ikke? Jeg skal bare lige... Ja. Ja, tak. Kan du ikke lige gøre tryk kør på den første, så jeg ved, tak. Så jeg er med herude på 51? Ja, tak. Ja, nu får jeg den her, ikke lige sikker. Ja. Ja, det har simpelthen været fornøjelse, Anders. Det har været hyggeligt at have dig rendende i røven hernede. Så håber jeg, at folk har fået et bedre indblik i, hvordan man driver sådan en lille biks her. Det har sgu været meget hyggeligt. Jeg synes, det er meget monsterfedt. Og hvad er det? Det er jo YouTube, så skal man sige like og subscribe, eller hvad er det, man skal sige? Ja, det skal du i hvert fald. Like og subscribe. Ses.